Jeg synes, det er super fedt, at vi har den her måned her, inden vi skal lave vores sponsorarbejde. Som gruppe har vi virkelig fået en fed fællesskabsfølelse. Samtidig med, at vi også er blevet forberedt på at skulle komme ud og være volontør og på kulturchokket og alle de ting, der nu man kan komme til at møde. Jeg skal til Kambodja, hvor jeg skal arbejde på et børnehjem. Jeg skal til Sri Lanka, og jeg skal undervise. Jeg skal til Cape Coast, Ghana. Til Nepal. Til Uganda. Kenya. Til Tanzania og være på Kigamboni Community Center lige uden for Dar es Salaam. Når jeg står op om morgenen, så kommer jeg ud og møder vores mor i køkkenet, som tilbyder en kaffe eller te. Og derfra så planlægger vi måske lidt, hvad vi lige skal tage os til, inden vi tager ud på skolen. Og så underviser vi børnene i det, vi nu har fundet på, om så det er noget lidt mere tavleorienteret eller noget udenfor, eller hvad det er. Det, at vi er her, kan man tydeligt mærke, gør en forskel for deres hverdag. Jeg bidrager, føler jeg, med min egen personlighed. Om så det er en god eller en dårlig, men så er det i hvert fald en helt anden, fordi man har en anden kulturel baggrund. Og så bidrager man også bare med en masse overskud. Vi har tid til at løbe rundt og lege med børnene. Gøre, hvad der nu end kan virke lidt spændende. Skabe en fodboldkamp eller sådan noget, som der måske ikke bare kommer op og stå, fordi folk simpelthen bare passer det, der nu skal passes i løbet af dagen, for at de kan komme igennem. Jeg synes også, det fede er, at man får ligesom hverdagen i et land, og at man befinder sig et sted i lang tid, og at du hen ad vejen oplever mange ting, som du ikke kan pege ud eller læse dig til i bøgerne. Det bedste ved at være volontør er at være medvirkende til et mellemfolkeligt kulturmøde. Du skal bare tænke på, at bare det, du er her og er med til at repræsentere omverdenen, det er en kæmpe ting for de her mennesker, for chancen for, at de kommer ud af deres eget land er så lille. Jeg vil bare gerne sige til dem, som overvejer at være volontør, at jeg synes virkelig, de skal gøre det, fordi det er en helt fantastisk oplevelse. Vi får helt klart at vide, at man ikke kommer ud og redde hele verden, så det tror jeg heller ikke, jeg gør. Men at kunne gøre en forskel for en person, det vil være helt fantastisk.